Hallo og velkommen tilbage til endnu en video her på min kanal. I dag, der skal vi køre for kø, som I kan se lige der. Der står kun kø. Men her, der har vi simpelthen kø. Og vi skal køre det her MR-tog fra Køge til Næstved. Så ja, glæder jeg ikke bare det? Nå. Men vi skal lige til at starte lidt motor op og alt det. Og jeg håber lidt, at I kan høre lidt lyd fra min højttaler herovre fra. Fordi at jeg har prøvet at sætte lidt ind på, hvordan at I kan høre det, mens jeg snakker. Men det har jeg ikke lige fået plads til her i dag. Så vi kan også sætte destinationerne til Næstved. Så ja. Og jeg vil lige sige, hvis I er nye til min kanal, så skynd dig ned og abonner til den subscribe-knap, der er lige nedenunder videoen. Det vil gøre mig rigtig, rigtig glad, hvis du gad at gøre det. Og så må du også super gerne give det her like, så betyder det, at jeg ved, at I vil se med mere af den her gameplay train simulator. Så ja. Og nu vil jeg skifte til en kameravinkel, så I kan bedre se det. Så ja. Så i dag, der skal vi køre til Næstved. Så tager lige den væk, den har jeg ikke brug for alligevel. Jeg kender nogenlunde, hvordan man stopper. I hvert fald, det var 120, vi må køre her. Så det gør vi bare lige. Så skal vi til Næstved, og vi stopper, som sagt, følgende på følge. Stationen mellem Tumby og Næstved, nej, eller Haslev, Holm Åstrup, Næstved Nord og Næstved station. I faktisk lige nu, når jeg optager den her video, er der sporarbejde imellem Ringsted og Næstved. Så nu kører der tog til Nykøbing Falster og kører via Køge, så det hedder Køge, Næstved, Vordingborg, Nykøbing Falster, hvis det er bare lyntog. Så det her tog, det kører som sagt ikke mere, og det skydes sporarbejdet, så der kører ikke nogen tog imellem Roskilde, Køge og Næstved. Hvis du skal til Næstved for Roskilde, bliver du nødt til at skifte i Køge til et regionaltog mod Nykøbing Falster, hvis du skal den vej. Det er bare lige. Så. Og det her MR-tog, jeg kører i dag, det er et gammelt dansk tog, men det har kørt på Lille Syd før. Lille Syd, det er en bane, der strækker sig, som sagt, for Roskilde, Køge, Næstved. Så ja. Og halvdelen af banen, som I kan se der, er elektrificeret. Det er for Køge til Næstved. Det er selv i sig selv, at det blev elektrificeret, fordi at der skal det nye statssystem, er STS, tror jeg det hedder. Vi skal tage det ordentligt. Det skal op og køre her på det første sted i Danmark, eller på Sjælland, udover hvad det er, S-togene. Det skal blive her, fordi de skal køre lynstog igennem Lille Syd. Så jamen, der kommer vi til Haføje. Og så synes jeg altså også, at Køge, eller Roskilde, Køge, Næstved, det er smuk bane. Også især i det her spil. Det er en bane, jeg har spillet meget i det her spil, så jeg kender næsten lige, hvor man skal stoppe hen og alt det. Så, ja. Og jeg ved godt, at vi har grøn, men vi skal alligevel ned på 60. Og det når vi ikke, kan se. Og nu er vi ned på 60, så jeg kan lige holde op. Og ja, hernede, jeg ved ikke, hvor godt I kan se det, men her. Det er det, som jeg bruger til at måle min speedometer på. Det var meget trof, eller det var meget vi kører. Det var meget trostof, eller det var meget, hvad er det ikke? Åh, hvordan skal jeg forklare det? Hvor meget vi kører. Hvis jeg for eksempel det højeste her i toget, det er 8. Så kommer jeg til at stå 8 her, det er at
Og her er bremserne, som sagt, og så kan vi se, hvor meget vi bremser med her på dem her. Så ja, og her, det er til at dreje decisionerne med. Men det virker ikke i det her spil. Så hvad kan jeg ellers sige? Jo, jeg skal lige åbne her dørene. Om det her tog. Så har den, hvor hurtigt man må køre herover. Nu står den lige til 0, for jeg har ikke sat den på, fordi at på den bane, der er der ikke det, som man kan gøre det. Så kan man sætte sig ind i tøjet. Så ja, jeg ved ikke lige helt, hvor meget man kan bruge det til det. Og det kan man se det udefra. Jeg synes, den her gang, synes jeg, at GBE har gjort et okay stykke arbejde. Med MR-togene. Og det er bare det helt rigtige lyd. Jeg elsker det. Nå, så må vi køre igen. Og den kører på diesel, som I kan se her. Den kører ikke på el. Benzin eller diesel, jeg kan ikke helt huske det lige nu. I hovedet. Der hedder ligger så oppe i køestadien der. Kan vi lige se. Kan vi lige det af. Derovre. Så der. Og sidste gang, der købte det faktisk et. Nu skal lige høre. Et rød IC3 togsæt med 4 koblinger på til Ringsted. Og jeg fandt faktisk ud af, at den skulle fortsætte videre til Fyn og Jylland. Så ja, det var lige en fun fact. Om hvis I ikke vidste, hvorfor ville I købe det. Så. I dag, der tænker jeg bare, at vi skal køre meget fredelig rute. Vi skal køre et rute, der kun er én sporretning og alt det. Så ja. Og ham, der har lavet det her rute, som hedder Erik, jeg synes, han har gjort et fremragende stykke arbejde. Jeg ved godt, at jeg også roste ham i sidste video. Men jeg kan ikke sige, hvor meget han har knoklet for den her. Nu er han så i gang med at lave Jylland-ruten helt færdig. Den glæder mig altså også virkelig meget til at spille. Det er også fint med på. Så ja. lige om lidt kører vi over motorvejen. Kører på motorvejen. Som den tid, Nikon Fals er sjov nok også. Rødby og alt det. Også i København. Den anden vej. Så. Plus, det er bare som gode, det her. Jeg glæder mig. Som sagt, det er også virkelig meget. Jeg kan ikke beskrive, hvor meget jeg glæder til Jylland-ruten. Lige nu kan man spille Jylland 2000, som jeg også spiller en del meget, men jeg gider ikke at optage det, så nu kan vi over motorvejen. Det er fordi, at jeg har ikke lige nogen scenarier klar til den bane der. Så det er lidt øv, synes jeg. Så er det Tornby. Og undskyld, hvis jeg ikke ser det rigtigt. Og jeg tænker, man får vinduviskerne, hvis I lige gad at vide det. Nu må jeg bare stoppe igen. Tak. Og som jeg ved godt, jeg har forklaret heroppe, der kan man se, hvor hurtigt man skal køre. Og det her er en ATC. Og det er en advarer også, lad os sige, at der kommer en rød lyskryds foran dig, eller en rød PU og foran dig, så siger den altså, hey, du skal være opmærksom på, at du skal stoppe her. Jeg skal lige give lidt mere gas, så jeg ikke kan stå her på skiftesporet. Det må ikke lige være godt til dem, der skal over til Brøm. Derover til det andet spor der. Vi skal bare være her på Brøm. Et er det ikke?
spor 2. Så ja. Men jo, så det er fantastisk godt. Så ja. Nå, har I egentlig nyt jer sommerferie? Det må I faktisk godt skynde jer ned og skrive i kommentarfeltet, hvad I har lavet sommerferien. Det vil jeg faktisk gerne lige vide. Jeg har bare været herhjemme i Danmark, jeg har været på Bornholm. Jeg har været i tur på Fyn og sin Run & Lonely. Der også kommer også til at være en link ned til min Instagram, som der hedder til min 2 Instagram. Lige nede i beskrivelsen kommer der også lige til at være en link til. Hvis I vil gerne se mere med tog med mig før, og derinde kan I også se, at jeg har set den One Alone, altså det røde i træer. Det ligger også derinde på mit Instagrams profilbillede. Og så er det. Så. Og. Og jeg linker også til min online, altså til min offentlige Instagram, også nede i beskrivelsen. Den hedder bare Tobias Kongsvang. Og der ligger billeder op fra min hverdag, nogle gange i hvert fald, hvad jeg laver. Og der kan jeg også stemme om videoer, hvad jeg skal lave. Jeg kan lige stemme på den her, men nogle gange der laver afstemninger om, hvad vil I gerne se på min kanal. Hvis I vil gerne en del af de likes, eller meningsmålingerne, som der hedder så flot på Instagram, så må I gerne hoppe derned og stemme om det, hvis I vil det. Så. Det er ikke så meget det. Jeg glæder mig altså også, fordi at jeg har hørt snart, der kommer der en opdatering til Sjælland-ruten. Altså, bare Sjælland-ruten. Der kommer en opdatering, hvor der kommer, var det Nykøbing Falster til Nakskov, plus Museumsbanen. Hvad har det? Majobo Bandholm. Den glæder mig altså også sindssygt meget til at spille. Mod Næstved, som jeg kalder det. Ej, det hedder bare Næstved. Og meget bakke tromme, vi kører i nu. I hvert fald. Gå lige her ind under, så kan I se, hvor vi er. Vi er omkring der. Men bare, jeg ved godt, jeg har vist det her i sidste video. Overvejende, det her, det er Sjælland. Og jeg ved godt, Nyborg er lige med herude. Nå, det kalder Borg. Sorry, herude, der er Nyborg. Det ved jeg godt, der er lige med. Men det er så, man kan køre til Fyn. Men det er også det eneste. Og så har vi sidebanen hernede. Der går til Rødbyhavn, der. Nej, det er Puttgarden. Rødbyhavn er der, sorry. Så har vi Femmerforbindelsen der, som jeg måske også snart, måske kører mig til at køre. Måske ikke lige den lange oplevelse, men måske halvdelen af det. Så det er måske mere ud i fremtiden. Altså, for jeg har kun prøvet det en gang. Nej, to gange i det her spil. Og det var det ene i Freeroom, hvor jeg kørte fra Rødby Færge så til den nye station. Og så kørte jeg gennem Femmerforbindelsen til, hvad hedder det, til Grosenbach og alt det der nede i Tyskland. Og så har jeg kørt det i scenario, og den er for lang, så jeg synes, at den skal på min YouTube-kanal. Den var en time for én scenario, og der to, så det var to timer. Og det synes jeg bare ikke, det er ikke lige noget, jeg synes, der skal op på min kanal. Fordi at det er rimelig langt.
Og det tror jeg heller ikke, at vi vil synes godt om det. Så nu nærmer vi os Haslev. Og så har vi kun 2 stop tilbage på vores rejse. Og det hedder så... Okay, hold med Ostrup, Næste Nord og Næstud. Så vi har faktisk 3, men jeg tæller aldrig den sidste station med. Jeg tæller kun de stop, som jeg ved, vi skal lave. Og jeg ved også godt, at vi skal lave det i Næstud. Men... Og hvis vi faktisk gerne have, at jeg skal spille Train Sim World, der kommer faktisk 2'eren, kommer her. Er det den 20. august? Der kommer 2'eren. Simpelthen. Landet. Man kan allerede forbestille på Steam. Det har ikke lige været at gøre det nu, men hvis I vil gerne se Train Sim World, eller Train Sim World 2, må jeg også godt meget gerne skrive det nede i kommentarfeltet. Så jeg ved jeg, eller like videoen, så ved jeg det. At vi vil gerne se det, fordi at jeg har tænkt lidt at livestream Train Sim World og lave en video om det. Det er så meget, det kan man så køre dansk, det er kun sådan tyske tog og alt det. Så ja, hvad kan man, det er altså okay godt nok i forhold til det. Så ja, forhold til at det bare er et Train Simulator spil. Og så kan man gå rundt i togen og alt det. Og det ved jeg godt også, man kan gøre her, men man kan søge, jeg mener det er E, man kan trykke, og så kan man gå rundt selv med toget. Og der er ikke udkommet nogen dansk endnu. Så ja. Holy moly, jeg kører omkring. Ja, og jeg ved godt, jeg lige snyder lige med at se, hvor meget jeg lige kører. Men det er kun i nogle tilfælde, jeg bruger det her. Det er kun, hvis jeg kører op. Hvad det, ved Kalundborg, altså Roskilde Kalundborg, det er kun derop, der har aldrig været for, i det her spil i hvert fald, så. Nå, der er nu åbnet skulle på den anden side. Hallo, I ved godt, I skal åbne der, ikke også? Og ikke der. Nå, ja, jeg vidste også godt, der har været nogle problemer her på Haslev station, men det er altså også, når jeg spiller her. Så det er noget fejl. Nej, i det her spil i hvert fald. Så ja. Og lidt lige meget, hvordan jeg vender grad og drejer det. Og husk, jeg må kun køre 60, så jeg tror lige, jeg sætter den ned til 3. Og op igen. Og nu kan vi faktisk bare gå lidt der. Jeg vil godt blive over 60, så nu står speed her. Godt, en gang. Vi må køre 120. Fedt. Og så er det også lidt komisk, at jeg kan bare læne mig tilbage. Og så bare, det er næsten bare det, der gør arbejdet. Hvis jeg skal bare stemme, at jeg skal stoppe på de rigtige stationer. Det er altså også fedt, når man også kører et lyntog, altså i virkeligheden. Altså fra København af, og så lad os sige, at vi skal til Aarhus. Så hedder det København, Odense, Fredericia og Aarhus, mener jeg. Hvis man ikke stopper på Fredericia imellem Aarhus og dem. Det ved jeg så ikke, om man gør, men de kører i hvert fald pænt stærkt. Fordi de kommer altså snart kun nord. Så ja. Så er vi tilbage. Og jo, det her tog, det har topfart. Hvis jeg lige trykker 8 og pauser, så kan I lige se her, at topfarten, det var ikke der, topfarten, det er 130 km i timen. Det er simpelthen topfarten på det her tog.
Så det kan kun køre 130. Og jeg ved godt, det står 160. Men så hurtigt kan vi altså ikke køre. Så skulle vi have en, en mere foran os til at trække det her. Så kunne vi måske godt have kørt rimelig meget. Og hvad skal det være vand, det her? Okay. Og vi skal igennem en skov lige om lidt, kan jeg huske. Der kommer skoven simpelthen. Og lige om lidt, der kan jeg begynde at stoppe igen. Og så mangler vi faktisk kun en session. Eller to sessioner til rent set, men en station og en station, to sessioner, hvis vi tæller med den station, man ikke kører videre på simpelthen. Fordi ved Næstved, der kører vi ikke med jer. Ikke videre, sorry. Vi kan, fordi at det er som sagt et regionalt tog imellem Roskilde, Køge og Næstved. Hvis vi overtager så i Køge og kører den til Næstved. Så ja. Og der har vi så en pause igen. Ej, joke. Det plejer de i hvert fald at have, når de mener, at lokomotivførerne her på Lille Sydbane, de kører fra Næstved, Roskilde to gange, og så kører de halvt til Køge, og så en anden, der overtager, og så ellers bliver det for meget det samme. Det tror jeg i hvert fald, de gør. Jeg er ikke sikker. Og her kører vi simpelthen. Jamen ja, nemlig. Og jeg kan lige rykke jer til at på, så jeg kan lige høre. Det er så lige det tætteste på, I kan komme, fordi min mikrofonarm er ikke høj nok. Eller lang nok. Til at nå derhen. Men det må være okay. I burde godt kunne høre det. Jeg har i hvert fald testet det. At I burde sagtens godt kunne høre det. Så ja. Kom jeg op på en bark nu. Og så burde Bongland ligge lige herovre af. Jo, der kan du se. Kan jeg se det der hjul derovre? Pris og hjul. Lige derude. Kan jeg se den? Det ved ikke om I kan. Men det derude på Bongland skal forud til at være. Lige før jeg flyver ud, når jeg har stoppet her på. I kan lige se den. Lige der. Der er Bongland. Og jo, det er faktisk rigtigt, man kan godt se det tog. I hvert fald. Lige det, som jeg ved, det kan man godt. Det er ikke meget, man kan se, men det er i hvert fald en smule, man kan se. Så hvis jeg havde de der signaler. De gør ingenting, men det er altså virkelig, fordi når man passerer det, så bliver det altså ikke rødt. Og det, hvis, og det gør de på normal, som I kan se der, bong bong land. Lige der. Så de der vil lige, kan vi lige stille os herover, imens at den bremser så roligt. Hvor meget satte jeg den op på? 16. Det er fint nok, fordi vores signal kommer derover, og der kan vi godt nå at sidde ned igen. Se, mellem træerne kan man lige spotte bong bong land. Vi skal altså heller køre, for vi har en trav tidsplan, og det ved jeg allerede, det har vi. Sidst. 60 km i timen, og det kører vi. Jeg ved godt, vi må køre 150 igennem stationen, men det gør vi ikke. Vi kører lidt stille og roligt forbi stationen, for vi skal så stoppe der. Fordi det her, det er altså ikke et lyntog, det er et regionaltog, simpelthen. Som jeg har fået så ære at køre. Så ja, en ære, det ved jeg sgu da gennem det her. Men det er i hvert fald okay fedt, ved at gøre den der. Og den skal vi pille med, den skal jeg synes, den så.
Okay, og vi kan lige prøve at slukke motoren på den her station. Og så lige høre motoren slukke sammen. Vi skal lige bremse først. Og lige åbne dørene. Så slukkes simpelthen motoren. Jeg kan lige prøve at flyve lidt tættere på. Og det burde være her. DSP. Fordi fordi at jeg har lært lyden at kende i hovedet i hvert fald. Når at det der siger blip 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 blip, så kan man lige nå at lige slippe for håndbremsen. Og tryk ned på den der. Og så når man hører smasken, så kører den. Her bliver jeg lige nødt til at bruge det her. Og jeg skal ikke save. Den bliver jeg lige nødt til at bruge, fordi at ellers kan jeg ikke finde vejen til næste nord. Ja, jeg ved godt, jeg er lige i gang med at lære der lige at kende lidt. Sorry for at jeg, men ikke lidt federe at se den her ned fra. Nej, det kan jeg godt forstå. Men jeg ved faktisk godt, det er præcis det samme. Og næste nord kommer der, så vi skal til at bremse lidt ned. Hvis I kan se der, så kommer næste nord lige der. Og så er vi altså også snart på stationen. Det passer faktisk. Jeg ved godt, at jeg gad ikke lige at passe med tiden og alt det med optog. Men det der passer i hvert fald med så lang tid, at jeg har recordet nu i hvert fald. Det har jeg aldrig oplevet før. Så kan vi lige begynde at bremse. Og hvis I nogensinde har været Næstved, ikke også? Så undrer jeg lidt over, hvor ligger det Næstved Nord henne? Næstved Nord ligger, hvis I kender Bilka, hvis Bilka er her, ikke også? Så er der en vej ned her i rundkørslen. Vej her mod, er det til Halsen? Nej, ikke til Halsen, hvad hedder det? Jammerfix ligger i hvert fald på den vej. Eller så er det i hvert fald en anden. Og så hvis man fortsætter lige ned, fortsætter med svinget, så kommer Næstved Nord lige der. Så det ligger bag Bilka i hvert fald. Jeg kan se det der. Det er der. Det er bare, det er en lille, det er en lille bitte, hvad er det, platform, men alligevel. Jeg ved så ikke, hvor mange der bruger det, fordi det, når jeg har været derude, som I også kan se på min Instagram, som er linket ned i beskrivelsen, så er der ikke brugt særlig meget den her station. Og det ved jeg faktisk ikke, hvorfor de ikke har gjort det. Det kan være, at de synes, det bare er dårligt. Kan være. Og der kører vi lige forbi, og der har vi en billet, der er tomat. Nå, men at det er faktisk virkelig dårlig eller god lave. Men jeg kan jo se, at her der er vej ned til Næstved Nord. Alt det. Og heroppe, der snakker jeg, at der er en rundkørsel lige heroppe, og så ligger Storcentret på dæk her. Der hvor de hus ligger her. Der burde Storcentret ligge. Har de lukket der? Nej.
så gasser vi lige det sidste op, og så er det næste gang, og det er næste. Og taget her og kører desværre ikke videre. Så ja. Og så er der altså sådan en dejlig udsigt, når man kører et tog. Nå, okay, så fik man også lige det med. Så må vi køre 120 her. Ved du hvad, vi kører 105, så det er okay. Og så lidt. Så kommer vi til næstes indkørsel. Det her. Ja, ja. Og simpelthen. Så ja. Nu skal bare linje godt til rette. For at nu nærmer vi os så småt Næstved. Og her skal vi begynde at bremse lidt mere nedad. Fordi at, ja, vi må kun køre 60 her. Men lige meget med det. Sådan der. Fik jeg lige stå mig igen. Så er vi good og good ender. Derude i hvert fald. Nå. Indkørsel til næste ud. Nu i hvert fald. Vi skal lige de sidste hen nu. De sidste 100 meter. Pow. Vi vil faktisk ikke engang stoppe her på næste ud. Vi forestiller bare mod Vordingborg, ikke altså? Hvor godt ser det ud ind? Det er lidt lige meget, hvor langt vi er inde. Vi skal faktisk bare stands, det er det vigtigste. Så ja. Bum, så får jeg altså lige fuldstændig her igen. Så ja, jeg vil bare sige tusind tak for at se med, og ja, vi ses i min næste video. Jeg siger.